Gladsaxe har i rigtig mange år haft et særligt forhold til kunstneren Robert Jacobsen. Vi har rigtig mange af hans skulpturer stående. Vi har en del stående her på Rådhuset. Jeg har en stående her på mit eget kontor. Nogle i Rådhushallen, springvandet ude på Rådhuspladsen og også et Robert Jacobsen. Men ud over, at vi har en hel del af hans skulpturer, så har vi også det, vi kalder Afrikasamlingen. Robert Jacobsens Afrikasamling. Fordi han rejste i mange år i Afrika og samlede en masse afrikansk kunst. Og på et tidspunkt der fik han lavet en aftale med Erhard Jacobsen, den daværende borgmester, at Gladsaxe overtog hans Afrikasamling. En stor del af samlingen den er udstillet her på Rådhuset, og en stor del af det ude på den gamle hovedtrappe, som er herude bag ved mit kontor. Der kan man komme når som helst i Rådhusets åbningstid og se Robert Jacobsens samling. Derude i den gamle indgangshal, der er også vores mindesmærke af de gladsaxeborgere, som faldt som frihedskæmper under krigen. Men derudover så er der så Robert Jacobsens samling. Så hvis man kommer herop på Rådhuset, så kan man ud fra forhallen af gå ud i den gamle trappe, den gamle hovedtrappe, og se både mindesmærket og Robert Jacobsens Afrikakunst. Det kan man gøre. Man kan gå herop for at se det, men man kan også gøre det, hvis man er her alligevel, og måske har lidt ventetid, inden man skal ind i straksen, så kan man lige gå ud i den gamle trappe og se det. I dag, der lægger vi, som hvad vi gør hvert år, en krans ude ved mindesmærket for frihedskæmperne. Det gør vi hvert år den 5. maj. We'll be right back.